Stop tyven med tyverisikring. Tyverisikring også når du er ude af huset. Du bør også være tilkoblet en tyverisikring om natten, så du undgår et af de mange indbrud, der ofte sker, når familien sover. Du kan også anbefale, at din tyverisikring er sat op til din mobiltelefon, så vil du kunne fjernbetjene den, hvor du end er, via sms. Med din mobil vil du også automatisk modtage en sms, når din alarm bliver frakoblet. Du kan også installere en alarm, så den benytter internettet. Ved at benytte internettet er du uafhængig af en telefonlinje. Hvad er den bedste tyverisikring? Forbrugerbladet Focus har sammenlignet alarm- og sikringsydelser fra leverandører på det danske marked. Testvinder blev alarm og sikring billigere end 4GS og Dansikring. Alarm og sikring 100% danskejet landsdækkende alarm- og sikringsvirksomhed. Seriøs og personlig rådgivning er certificeret alarmmontør, der kender alle muligheder for at sikre dit hjem på en professionel måde til færrest mulige penge. Naturligvis certificeret i dansk standard og sikkerhedsbranchen og godkendt af alle forsikringsselskaber. Få den bedste tyverisikring i Danmark, bedst og billigst i test. En tyverisikring for alarm og sikring giver tryghed og sikkerhed for dig og din familie. Ring til 70 20 50 85.